Hej Dion, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag, der skal vi lige sige, at vi har sgu fået lidt hjælp af Ekstrabladet Plus. De har spurgt, om vi ikke vil gå ind og tjekke nogle af deres artikler ud. Og sjovt nok, så gjorde jeg det faktisk allerede i forvejen. Altså, jeg havde allerede Ekstrabladet Plus abonnement, fordi at jeg gerne ville se Coppa Italia. Og det er det eneste sted i Danmark, man kan se Coppa Italia. Det er et top arrangement, og så har vi bare lige siddet og kigget lidt igennem, og de har bedt os om at finde nogle artikler, der kunne være spændende. Og en rigtig fed ting, det er jo også, at Bentner, han er ekspert derinde. Derudover, så har de en makker, der hedder Michel Vikkelsø Davidsen. Hvis man ikke kender ham, så ved jeg, hvad man laver. I min optik, Danmarks bedste FCK-journalist. Han er i hvert fald den, der har de bedste kilder derinde. Så der er masser af guf, og I kan tjekke linket ned i bio. Yeah. Der kommer til at være et lille link der, som I kan bruge, hvis I gerne vil derind og tjekke det ud også. Men skal vi ikke bare starte med landsholdsklikkerne? Jo, det kan vi sagtens, Fordi det er sådan herinde på landsholdet, eller jeg tror ikke i alle fodboldklubber, alle sociale sammenhænge, så er der nogle forskellige klikker og et hierarki. Og det har Ekstrabladet Plus blandt andet kigget lidt på, og de har drøftet lidt, hvad de tænker omkring diverse klikker, der er her til VM. Der er et par spillere, der mangler, men det er dem, der plejer at være gengangere. Og jeg tror, den toppen af poppen, det er jo ligesom kaptajngruppen. Den tror jeg lidt gav sig selv med Michael Eriksen og Simon Kjær. Den tror jeg ikke, der er mange, der er i tvivl om, at det er toppen. Nej, altså selvfølgelig er det dem, der bestemmer. Jeg har selvfølgelig lige haft læst den her igennem, og der står det her med, det er de lidt ældre, de har været der lang tid. Der mener faktisk, der står, de har over 300 landskampe til sammen. Ja. Det er også bare fuldstændig vanvittigt. Men det er ligesom dem, man kan komme til. Det er de rolige. Det er der, hvor det ligesom bare, nu er vi der. Jamen det er dem, der har styr på det. Det er dem, der har prøvet det før. Og det er også derfor, de er kaptajner. Det er fordi, de er lederne. Det er dem, som ved, hvordan det her det fungerer. Og så kommer man til den sociale top. Og det er corner, ja. Og det er Delaney. Og hvis man bare har set noget content fra landsholdslejren, så ved man også godt, de her to her, kæmpe kale. Ja. Og jeg tror faktisk, det var i sommers, at Delaney, han blev gift. Kan det ikke passe? Jo, det tror jeg. Super lækker setting. Hop ind på Delaneys Instagram og tjek det ud eventuelt. Hvor corner også var med, og der var også nogle andre landsholdsgutter. Man kan godt se, de her to her, de har et godt venskab, og derfor så giver det også godt mening, at de ligesom er den sociale top, og dem, der ligesom kan tage pis på alle de andre. Jeg tror også, de er røvsjov. Altså, nu har man set nogle gange, når de skal ud og bade og sådan nogle ting, altså Cornelius går rundt i speedo og sådan nogle ting. Kæmpe mand i verdens mindste badeshorts. Jeg forestiller mig, at det er dem, der ligesom sætter godt gang i det hele. Det er det, 100%. Så er der de private venner. Ja. Og der er de skrevet Christian Nørgaard og Jus. Og det er jo, altså, nu må jeg rette mig til færdigt, men har de ikke begge to spillet Lyngby? Jo, det har de. Ja, så jeg tænker, altså de kommer på samme område, nu står der også, at de kendte hinanden i 13 år og sådan nogle ting. Altså jeg forestiller mig også, at det ligesom er dem, og hvis man har set videoer fra landsholdslejren nu her under VM, så er det også dem, der sådan sidder sammen og sådan nogle ting. Så det giver god mening, og når det er de begge to er fra Lyngby af, så tror jeg, man har lidt mere tilbøjelighed til at gribe fat om hinanden. Men det, der er sjovt her, det er fordi Jus og Højbjerg, de går jo endnu længere tilbage. Så jeg havde faktisk regnet med, at det var de to, der ville stå. Ja. Men der kommer lidt senere med Højbjerg, og hvorfor det måske ikke er ham, der lige er på private venner. Der står så også, at Nørgaard er gode venner med AC, fordi da de boede i London, der brugte de meget tid sammen, og deres kæreste hang ud sammen og sådan. Det tror jeg, det hele tiden bare, man gør. Altså, ja. Når jeg er private, det kunne være dem alle sammen. For jeg tror, mange af dem her, de ses privat. Altså, det ved man også både med Simon Kjær og Eriksen og Michael. Altså, de ses også privat, når man har mulighed for det. Så jeg tror fællesskabet på det her landshold, det tror jeg er vildere, end hvad man lige går og forestiller sig. Og så er der Paradise Hotel, a.k.a. Gutterne fra Vestegnen, Daniel Vaz og Jens Stryger. Altså, det der hår for Jens Stryger. Jeg er i chok hver gang, jeg ser det. De er lidt samme typer. Altså, det er, de kan godt lige hive shortsene op, vise deres lov frem. Altså, det her er lidt, de skal næsten tilbage til nullerne med håret, ikke? Altså, der er gang i den. Og så har de begge to fortid i Brøndby. Jeg tror, de har det mega griner så. Jamen, det tror jeg også. Jeg tror faktisk, det var jeg var nede ved Mæle, da vi lavede den der livestream sammen med Joachim. Der mener han siger, at Vas, han er muligvis, han synes, at Vas er den sjoveste. Ja. Uden at være helt sikker. Men det er jo random, fordi nu var vi med til landsholdsudtalelsen, hvor Vas også er der. Og han snakker jo lidt sådan monotomt og sådan. Så han virker som mega sådan common collector. Ja, men han skulle være kæmpe space med jer. Og så kan det jo være, hvis I er inde på Ekstrabladet Plus i fremtiden, at I kan se, at Jens Stryger måske også kommer til Brøndby. Der er i hvert fald snakker om det. Så det kan være, der kommer en artikel om det på et tidspunkt. Ja. Så kommer vi til outsiderne, og det synes jeg jo faktisk lidt negativt. Ja, jeg havde nok brugt et andet ord end outsider, men jeg forstår godt, hvad de mener.
det er jo måske ikke de mest brudende, ekstroverte typer. Nu har jeg kun mødt Joachim Andersen af dem her. Dolberg får i hvert fald lidt kritik, for han er lidt introvert en gang imellem. Og jeg tror ikke, at man skal tage det negativt, men de er nogle af de lidt nyere på landsholdet. Og de har ikke så meget til fælles liv med bare med mange af de andre, udover landsholdet og fodbold og sådan noget ting. Man kan så selvfølgelig sige, at Dolberg og Nissen har spillet sammen i, eller i Ajax og kender hinanden fra dengang, men Joachim Andersen har ikke spillet sammen med mange danskere, hverken i Danmark eller i udlandet. Nej, men jeg har været så heldig at møde alle tre. Gode gutter hele vejen rundt, må jeg sige. Og ja, det giver jo mening med dollaren og Nissen, at de kender hinanden for Ajax. Og så Joachim. Jeg ved ikke hvorfor, jeg føler bare, at Joachim, han er god til at bruge tid på alt muligt uden for banen også. Og det føler jeg egentlig også, at Dolberg næsten er. Ja. Så det kan være, at det også er der, at de vil gerne også snakke om noget andet end fodbold. Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg tror ikke, at det er dem, der gider sidde og snakke fodbold hele tiden. Nej. Nogle af tingene, jeg tror, der gerne vil det. Det er de tre, der kommer nu. Det er de tre unge. Jonas Vind, Aso og Damsgaard. Og jeg tror, de har det med. Altså, det er sådan nogle, de kunne også godt finde på at tage byen sammen, når man har ferie og sådan nogle ting. Og bare være derhjemme og slappe af og have det grinerne sammen. Og der står, det er fremtidens chefer. Og jeg vil gerne sige, når Højlund, han kommer fast med indover, han bliver en del af den her gruppe her. Og når jeg forstår ikke, hvorfor Jobbe ikke står der, for Jobbe, han burde også være en del af en gruppe her. Ja, det tænker jeg også, hvor meget han er. Det kan være, han er med i den sidste. Ja, det er der, de store løske kanoner. Ja, altså han står der ikke. Han står der ikke, men jeg er sikker på, fyr kommentarfeltet, hvor I tror, at Jobbe, han passer ind. Og jeg ved bare, Jonas Vind, han er rigtig god sammen med Højlund. De er jo gode kammerater fra FCK-tiden og sådan, så der ved jeg i hvert fald, og han er selvfølgelig også god med Væle, fordi de spiller sammen nede i Atalanta. Og han kommer hernede, de store løse kanoner. Ja. Og der er det nemlig det her med Højbjerg. Han vil hellere, han kan godt lide at være lidt for sig selv, står der. Han er tænkeren, og det er måske derfor, han ikke er med i en fast gruppe, men mere bare er sådan en, han kan være lidt mere overalt, uden at han behøver at have en fast. Ja, for jeg tror ligesom der står, at han godt kan lide at være lidt alene, men jeg forestiller mig også, at han er fjerde manden oppe i den øverste, altså i toppen i hierarkiet. Altså han er den her leder, det er han både på banen, men jeg tror også, han er det ude på banen, og han har ikke noget måde at kalde en spade for en spade. Okay. Han slår mig vildt som typen, som bare siger sin ærlige mening. Også, ja, god mand. Ja. Ja, der er ikke så meget at sige der. Så Joachim Mæhle. Jeg synes, den er sjov. Ja, der siger de lidt nogle underlige ting, synes jeg. Ja. Altså, blandt andet joypads. Jeg ved ikke, om der har skrevet det her, men vi lever ikke i 0-0 mere. vi er ikke der, han var. Nej. Sådan er det bare. Og han spiller altså heller ikke Call of Duty. Jeg har i hvert fald ikke set ham spille Call of Duty. Nej, det ses. Men når det så er sagt, jeg tror faktisk, det er Jobbe, der har sin gamebox med, og ikke Mæhle. Jeg tror bare, Mæhle er som bærer bombe. De sad og spiller CS den anden dag, så jeg. Nej, jeg føler faktisk, at lige da de tager afsted, så Joachim, han siger, at han lige har fået købt en gamebox, fordi han blev nødt til at have en med, så han har noget at lave. Men Jobbe har jo også en gamebox, ved vi, fordi der er jo undertegnet, der har taget et billede, som der er på den. Det var jeg sgu meget stolt over. Men sygt nok, de begge to sad og gamede. Ja, de sad og spiller CS sammen, men jeg ved også, at nogle af de andre, der gamer. Det er det. Jeg kan huske, det var under EM, og det næsten var, i hvert fald på en eller anden landsholdslejr, så jeg spiller med Jobbe nogle gange, så kan jeg se, så går en in-game, så hopper vi ind, så tror jeg også, det er AC, der sidder og spiller, og de var i hvert fald fem på landsholdet, der sad og spiller sammen. Det er sgu meget sjovt, nogle ting. Det er sygt. Jeg tror, de hygger sig sindssygt meget, og jeg tror, de gamer mere, end hvad man lige går rundt og tror. Især i Qatar. Ja. Jeg tror ikke, der er så meget space eller noget andet. Vi har egentlig set den her video, men vi vil gerne lige reagere på den igen, for vi fandt, jeg vidste ikke, det var Ekstra Bladet Plus, nej, at den kom fra. Nej, jeg tror, jeg har set den på TikTok måske. Men det har jeg også. I skal lige høre det her. Det er top. Hvis I har hørt podcast også, vores podcast, den nævner jeg faktisk det her. Fordi det er lidt sjovt, det der med, at de har købt... der er jo blevet købt nogle fans og sådan. Ej, der er i hvert fald ikke alle, der ved, hvem alle spillere er, åbenbart. Nej, selvom de lader som om, de er kæmpe danske fans. Men ja. Jeg tror, det er selvfølgelig for første kamp. Mens vi kan forvente, det der bliver et tunesisk inferno her på stadionet bag ved mig, hvor Danmark spiller om få minutter, så er vi på jagt efter nogle danske fans, så det er ret tydeligt, at der er rigtig mange, der ikke er danske. Finland? Yes, I come from Finland. Finland is not at the World Cup, but Denmark is. Is that why you have picked Denmark? Finland not made, but Denmark made. Why Denmark? I like Denmark. Yeah, Finland, Denmark, Sweden. All the same. Yes. You're Scandinavia. No way. Scandinavia.
kan. Nej, jag är simpelthen inte med. Danmark ska vinna idag. Ja. Åtminstone. Tunisia win. Tunisia win, not Danmark. Der er de her 700 billetter, der er afsat til danskere, men indtil videre er vi også stødt på både indiske, nepalesiske og fans fra Bangladesh, der altså står med danske flag i hånden og viser højt, højt humør. Jamen, de støtter altid Danmark. What brought you to Qatar to support Denmark? It's because a certain place in Denmark, like, there's no moon and you don't sleep in that place. Og vi ved alle sammen, at han snakker om middelfart her. Danmark lokum. det er fuldstændig vanvittigt. Jeg råder til at aldrig tage til Middelfart. Jeg der sidder derude. Maybe I'm asking stupidly. Happy to see all the matches, you know. But we don't have a ticket for all the matches. So whatever we are getting, we have to use it. So I can see both Tunisian flags and Danish flags. It's only Denmark, because I'm supporting Denmark. So what's the score going to be? It will be 2-0. Denmark 2. Tunisia 0. Are you looking forward to see the Danish player on the pitch? Yeah. Vi prøvede også sådan for sjov at udfordre dem lidt på, hvem der var deres yndlingsspiller, men det havde de stadig til gode at kunne svare os lidt på. Who's your favorite player? I don't know any player. None of the Danish players? Christian Eriksen, does he ring a bell? Sorry, I don't know the player's name. So. Nej, men de er jo kæmpe danske fans. Ja, yeah, kæmpe danske fans. Det er vigtigt lige at pointere. Dem her... De har støttet landsholdet i tykt og tyndt. Ja. Rejse hele vejen til Qatar for at se Danmarks landshold. Just one. Sorry. Kæmpe nervøs grin. One maybe. Christian Eriksen maybe. Jeg kigger lige op på sin far. Det er virkelig sjovt. I have no clue about any player. You have no clue about any player. But you like Denmark. Men en ting er sikkert. De glæder sig til at se det, der skal ske på banen. Men det er jo sygt, fordi jeg har jo tit stået på den røde mur sammen med de her gutter her. Ja, ja det har jeg faktisk. Ja. Så alle jer, der siger, at de her fans, de er købt, I ved ikke, hvad I snakker om. Nej. I skal bare være inde på den røde mur sammen med mig og drengene. Ja. Nu skal vi lige hurtigt igennem noget, som vi synes, det er lidt sjovt. Og det er den sidste. Bentes karakterbog. Fordi som vi sagde, så Bent, når han er blevet ekspert herinde, især under VM. Jeg ved ikke, om han bliver ved med at være efterfølgende, men under VM, der er han ekspert. Ja. Og han laver blandt andet video, hvor han snakker om diverse ting, at komme med klummer. Og så kommer man med en karakterbog op efter Danmarks kampe. Ja, og I kan se her, man kan følge alt muligt. Vi følger fodbold, fordi vi bare gerne vil have det hele. Men man kan også bare specifikt se landsholdsfodbold, eller følge Lord Bentners karakterbog, følge tæt på VM. Men det Bentner simpelthen af Lorden. Det er for sindssygt. Men vi går bare hurtigt over det. Vi går ikke i dybden, det kan I selv gå ind og gøre, hvis I går ind og melder jer til. Men Kasper Schmeichel. 3 ud af 6? Ja, det synes jeg. Jeg vil måske godt give ham en 4. Fordi ligesom første kamp, synes jeg, han var nok Danmarks bedste mand. Han redder sig på gangen. Ja, jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Altså, han havde svære betingelser, fordi at de tre, der kommer her, de havde svære betingelser. Ja. Joachim Andersen, 2 ud af 6? Jeg synes faktisk, det er nogenlunde færre. Jeg synes, alle tre, de skulle have haft det, fordi det var godt nok ikke særlig godt. Den eneste grund til, at AC nok får 3, det er fordi, han skruer. Og det er derfor, han får 3, tror jeg. Fordi de var godt nok. De havde svært ved Dembélé og Mbappé. Og det skal jeg også sige, Mbappé han er jo... Han er irriterende god. Ja, han er en af de bedste spillere i verden. Ja. Og sådan er det bare. Det bliver hans VM, det her. AC får 3, som du siger. Nielsen han får 2. Og det her, det synes jeg er lidt sjovt, fordi... Det var en kæmpe ilddåb for ham. Jeg ved ikke, om han har spillet før på landsholdet, men... At komme ind i stedet for Kær, og komme ind i en kamp mod så godt et hold... Ja, ja. Det er en verdensmester til et VM. Og så skal det også siges, gode Andreas Kravl, han havde ham faktisk som kampspiller. Sygt, ja. Så jeg synes måske godt, man kunne give ham lidt mere, men det er også, jeg er også lidt biased, må jeg nok indrømme. Så har vi næsten. Han havde det svært. Han holdt med rette. Har du set det klip med? Jeg har set klippet. Ja, hvis ikke I ved, hvad det er for et klip, så prøv at... Nej, lad være med det. Okay. Det skal vi aldrig nogensinde snakke om igen. Vi har altid spillernes ved og vel, og hvis I gerne vil høre noget kritik, så er det en, der læser på Ekstra Bladet Plus. De tager det fra begge sider. Ja. Vi har kun på spillernes side. Han havde det svært. Han havde det meget svært. Det var ham, der skulle pakke Mbappé ned, og Mbappé han gad ikke at blive pakket ned. Ikke i dag i hvert fald. Nej. Så har vi Højbjerg. Han havde ikke så god en kamp, som jeg havde håbet, han ville have. Nej, jeg ved ikke. Det var han kamp nummer 59. Jeg tror måske, han vil være træt. Om det så ikke er fysisk, så tror jeg, det er psykisk. Ja. Og det er sat mærkeligt. Jamen, det er det. Det er det. Vi havde jo håbet på, at... Jeg havde i hvert fald håbet på, at det var det her, fordi det gik så dårligt i første kamp.
nu kommer han tilbage og viser det. Men igen, svære betingelser. Eriksen. Det er meget det samme, synes jeg. Ja. Det er ikke, fordi han har spillet lige så mange kampe, men det var svære betingelser på midten, fordi Frankrig, de er så stærke i deres boldomgang, og de er så gode til at holde på bolden. Og Danmark så endelig fik den, så var det måske ikke... Ja, det kunne godt have gået lidt bedre. Ja, og jeg kan faktisk ikke huske, hvem det er, der siger det til mig. Men der er også noget med, at Eriksen, de har med vilje stået meget, meget lavere Frankrig, fordi at de lå mærke til de to første kampe, som vi spillede mod dem i år. Der er de tabt, fordi de fik for meget rum at lege på, og så kunne Eriksen, han kunne bare gøre sin ting. Så de stod meget længere tilbage. Og der kommer vi også til en anden en, som der har været udsat for det. For Joachim Mæhle havde de også studeret. Det så, det var et interview, der blev lavet med ham, hvor han er ude at sige det her med, at der var to mand på ham. Altså, Dembélé plejer aldrig at komme så meget med hjem. Han var hele tiden over Mæhle, og hvis han så kommer forbi Dembélé, så står der bare kun det. Så det er en skidt kamp, men de har skulle læst op på lektien den her gang. Det må man sige. Man kan godt se, det var ikke Nations League mere for dem. Nej, det var det var den vigtigste kamp, den her. Ja. Så har vi Jobbe. Jeg synes i perioder er han til 2 stjerner. Jeg synes faktisk også i perioder er til 3 stjerner. Jeg synes, der er flere perioder, hvor vi ser Frankfurt Jobbe, og ikke hvad han har vist indtil videre. Så den synes jeg måske er lidt hård, faktisk. Fordi han ville gerne, og det lykkedes ham også på enkelte gange. Ja, jamen jeg er enig. Jeg synes godt, han kunne have fået mere. Han har også på gode chancer, når det så er sagt. Ja, han må fandme også gerne have scoret. For fanden, mand. Det må han gerne, ja. Så har vi corner 1. Han får et tidligt gul kort, og så bliver det bare lidt akavet. Fordi det han kan, det er at bruge hans fysik. Hvis man allerede har et gul kort, så er det klart, så bliver man bare skiftet ud, så skal der nyt ind. Ja. Ærgerligt, at han ikke har lyst til at spise flere franskmænd. Så er det Damsinho. Han bliver også pakket godt og grundigt ned. Altså, virkelig godt og grundigt ned. Altså, der virkede også, at på den venstre side, der har de læst om, hvad de skulle. Og det fungerede bare, og det gør bare betingelserne så meget sværere. På en spiller som Damsgaard, som gerne vil ind og udfordre og have det sjovt en mod en. Men når man så hele tiden er en mand i undertal, fordi de dækker 2 mod 1 op, så er det svært. Altså, det er virkelig svært. Videre til Martin fra Esbjerg. Jeg skal helt sige, jeg så ikke så meget af hans præstation. Det var sgu lidt svært. Der var du rundt at flyve. Ja. Jeg synes faktisk, at han gør det fint. Jeg vil gerne have haft et mål for ham. Ja, det vil jeg også gerne have haft. Det har jeg taget. Ja, det er selvfølgelig. Hvis jeg skal være ærlig, og jeg er sådan, der, lige med ham, der er jo kritiker. Jeg synes godt, han kunne få en stjerne med. Jeg synes faktisk, han gør det hederligt. Ja. Han skulle bare lige have haft det mål der. Så havde jeg været, i det 20. himmel. Og så er der et par gutter uden for bedømmelse, så dem kan vi selvfølgelig af gode grunde heller ikke bedømme. Men så kommer Julemand. Også kun 2 stjerner. Og der kan vi lige sige, hvad Bender skriver her. Jeg er vild med hans mod i forhold til startopstillingen, men han formår ikke at ændre spillet fra sidelinjen. Han prøver at skifte et par spillere, men vi bliver overmatchet på dagen over hele linjen. Jeg savner, at han får ændret på vores opbyggende spil, da den oprindelige taktik ikke fungerede. Jamen, jeg er meget i. Så det synes jeg egentlig er meget før. Det er ikke fordi, altså jo, nu roser vi Braithwaite, men det er ikke fordi, der er mange indskiftere, der har gjort et kæmpe indhop. Og specielt ikke i den her kamp. Nej. Men det er også svært, når... Intet ondt, men det er jo hvem man skal have med. Og det har vi også snakket meget om, det her med. Tag nogle folk med, som der faktisk er varme. Ja. Og det skriver Bender også om en anden klum herinde, som I kan tænke og læse. Men det her med, man har måske ikke taget alle de spillere med, som der var helt up to date. Og det ser man også bare lige nu. Men, det skal også siges, vinder over Australien. Ja, og så er vi videre. Vi skal ikke hjem. Vi skal videre. Lige præcis. Og så vil jeg sige tusind tak til Ekstra Bladet Plus for at... Ja, vi lapper sammen også. Ja. Synes vi er en kæmpe fornøjelse. Og hvis I ikke gør det i forvejen, har vi da tjekket ud. Link i bio. Så tror jeg ikke, det var meget med at sige, at vi gav de ordene.